Når man skal brygge øl, skal man igennem flere forskellige trin, og forud for brygningen sker der også en behandling af kornet for at få lavet malt. Det første trin i fremstillingen af malt er støbningen, som foregår over 1-3 døgn. Støbningen går ud på, at man har bygkorn, som man ligger i blød. Efterhånden som bygkornet optager vandet, begynder de at spire, som fører videre til næste trin, nemlig maltningen. Nu kan spiringsprocessen indledes. Den våde byg overføres til spirekasser, hvor den spirer under kontrolleret forhold i cirka en uge. Det er vigtigt, at man vender byggen en gang imellem, så rødderne ikke vækkes ind i hinanden. Temperaturen holdes omkring 16 grader. Under spiring starter produktion af enzymer, herunder alfa-amylase og beta-amylase, der nedbryder stivelsen i koden til mindre saccharider. Stivelsen er et polysaccharid, som består af lange kæder af glukoseenheder. Stivelsen findes i to former, amylose og amylopektin. I maltbyg findes stivelse hovedsageligt som amylopektin. Forskellen mellem amyløsemolekylet er en uforgrenet, hvorimod amylopektin har forgreninger. Efter 4-5 dage stopper spiringen ved at tørre malten. Efter 4-7 døgn i spirekasser stopper man spiringen ved at blæse varm luft op imellem bygkernerne. Den varme luft får vandet til at fordampe og kernerne tørre. For at man kan fremstille forskellige typer øl, så foretager man for det meste en risning af malten ved forskellige temperaturer. Nogle af de mest almindelige malttyper, man bruger, når man skal brygge øl, er pilsnermalt, vinermalt, pale ale, ale malt, münchermalt. Det, der er karakteriseret ved malt, er, at det er spirede byg, der er ristet og tørret ved forskellige temperaturer. Jo højere temperaturen er, jo mørkere bliver malten. I takt med, at malten bliver mørkere, ændrer smagen også, som bliver kraftigere, jo højere temperaturen er. Malt indeholder sukker, som under kogningen koges ud, og under denne proces danner kernerne en mængde enzymer. Disse enzymer omdannes til stivelse af sukker, som sammen med smags- og farvestoffer, så farvestoffer trækkes ud af malten. Det er det, som bliver til en urt. Vi kommer til selve ølbrygningen. Brygprocessen kan deles op i fire trin. Maskning, urtseparering, urtkogning og gæring. Vi varmer 19 liter vand op til 65 grader. Og vi har fyldt vand op, sådan at det er 10 cm fra kanten. Og vi venter, og vi venter, og vi venter. Når vandet bliver 65 grader, så er vi klar til mæskning. Under mæskning omdannes maltens stivelse til maltsukker. Det vil altså sige, at der er mest stivelse til stede i starten af bryggeprocessen. Maltens stivelse kan omdannes til sukker med hjælp fra enzymerne. Denne omdannelse er en vigtig proces, da maltsukker skal bruges til den efterfølgende gæring, da gæren bruger maltsukkeret som næring. Mathilde, hvad sker der nu? Nu putter vi sen ned i, og så hælder vi malten i. Det første trin i mæskning er, at man blander den knuste malt med vand. Det er vigtigt at knuse malten, da stivelsen i kernerne bedre kan opløses i vandet. Ved denne proces nedbrydes stivelsen til maltose, maltotriose, lidt glukose samt dextriner, som er kulhydrater, der ikke kan nedbrydes af gær. Det vi lavede øltypen brown ale, skulle vi i vores tilfælde hæve temperaturen til 65 grader, hvor man her risikerer at denaturere en stor del af enzymerne. Men da stivelse har svært ved at blive nedbrudt ved lave temperaturer, da der skal gelatiniseres, som sker ved en temperatur over 60 grader, er det vigtigt at have en høj temperatur. For når stivelse opnår en høj temperatur, sulmer stivelseskornene op og brister, hvilket gør, at stivelsen spredes i vandet, hvor enzymerne nemmere kan nedbryde stivelsen. Ved slutningen af mæskningen kan man ved hjælp af Fehlings reagens påvise, at der er flest monosaccharider og disaccharider til stede. Vi recirkulerer væsken for at fordele varmen, fordi der er koldere i toppen. Der er rundt heroppe i toppen. De enkelte enzymer, som er alfa og beta amylase, som nedbryder stivelse og andre enzymer, virker bedst ved forskellige temperaturer. Dette betyder altså, at man under mæskningen hæver temperaturen. Der er nu gået 65 minutter, og derfor er vi færdige med det. Og derfor skal vi over til at lave noget kogende helt almindeligt vand til 78 grader, som skal over i ølbryggen herefter. Når mæskningen er færdig, skal mæsken, som er malt og vandmassen, siges. Efter signingen står man tilbage med to dele. En fast del, der kaldes masken, som blandt andet består af skallerne fra malten, og en flydende del, der kaldes urten. Det er urten, den flydende del, hvor vi har alle kulhydrater, som skal bruges i den videre bryggeproces. Urten har en meget markant lugt. Den er sødlig og brødagtig. Hvis man smager på den, smager den sødt, og denne sødlige smag er resultatet af enzymernes arbejde med at omdanne til stivelse til maltsukker. Nu hælder vi 78 grader varmt vand over, fordi det skal udmæskes.
Vi sætter den nu op på 100. Aroma humle. Så nu har jeg valgt at plante den her. Nu har vi hældt bitterhumle i. Go, Mathilde! Nu skal den stå i 45 minutter. Det trin, vi nu er kommet til, er det tredje trin i processen, som er urtkogningen. Den foregår i cirka en time. Her denaturerer de enzymer og proteiner, der er tilbage i urten. Urten steriliseres også, hvilket er en vigtig del, da der ellers i den efterfølgende gæring kan forekomme bakterievækst, hvilket kan give den færdige øl en uønsket smag og aroma. Inden kogningen tilsætter man humlen, hvilket er det, som giver bitterstoffer til urten, og samtidig vil humleolien, som giver aroma, forsvinde. Man kan tilsætte aromahumle, når urten næsten har kogt færdig, hvilket vil give øllen ekstra aroma. Inden kølingen skal de udfaldede stoffer frasepareres. Det foregår ofte i en beholder, som kaldes whirlpool. Det er den røde, som I kan se her. Når urten er færdigkogt, skal den køles ned, og humlen filtreres fra. Urten skal afkøles, inden man tilsætter gæren, da gæringen ikke kan tåle en alt for høj temperatur, skal den foregå under kølig temperatur. Urten har ændret smag efter kogningen, fordi der både er det søde og det bitre for humlen, og urten har nu en sammensætning af maltose, maltotriose, glukose og dextriner. Nu aflæser vi densiteten af øllen. Så ser vi, hvor langt den synker. Og nu aflæser man på skalaen herover. Og der står noget med 40 eller... Ja, nu er der selvfølgelig lidt skum i vejen, ellers må I lige pille lidt skum væk, hvis I ikke lige kan aflæse det. Nu laver vi en omstikning. Ja. Ned i. Sådan der. Gæring er en katabolsk proces, der kulhydrater nedbrydes og der dannes ATP. Der dannes etanol. Gærcellerne laver gæring for at skaffe ATP, og gærlåsens funktion er at forhindre ilt i at trænge ind til gærcellerne. Gæring sker under anaerobe forhold, altså uden ilt. Her kan gærcellerne ikke nedbryde kulhydraterne til karbondioxid og vand, så de omdanner kulhydraterne til etanol og karbondioxid. Under ølproduktionen bruges der rendyrkede gærceller, men sådan har det ikke altid været. Før i tiden brugte man nutidens naturlige mikroorganismer til at gære, men dengang var resultatet heller ikke lige så godt som det er i dag, da man ikke kunne styre gæring på samme måde. Til eftergæringen tilsætter vi sukker for at opnå større CO2-mængde. Den skal køles videre til 26 grader. Her har vi blot taget noget fra for at måle på glukoseindholdet i øllen. Vi steriliserer for at fjerne bakterierne. Nu er øllen klar til tapning.